Man forsøger nu at bruge apps, også når det handler om sundhed og sygdom. I Høje-Taastrup Kommune kører de i øjeblikket et forsøg med en slags træningsapp, som patienter med lungesygdommen KOL kan bruge. Ved hjælp af appen her, så kan patienterne blive støttet og motiveret til at træne derhjemme. Og velkommen til dig. Du har jo taget sådan et træningssystem med dig, som kører via en app. Og nu kan vi ikke vise det via vores eget system, fordi det kan man sige, det er sådan et lukket appsystem, som bliver udbudt af det sundhedssystem, som du er i kontakt med, fordi du lider af KOL. Ja. Og hvis vi skulle springe ud i det, mens du lige åbner den, du har med der, så kan jeg fortælle, at grunden til, at du får denne her, det er jo fordi, at du skal følge et træningsprogram derhjemme. Du skal måske lave nogle bestemte retter mad, og du skal det hele taget indrette dit liv på, at du har den her sygdom. Ja. Og så prøver man i virkeligheden at støtte dig derhjemme, så du ikke hele tiden kommer på hospitalet. Det er i hvert fald for at forebygge en hel masse indlæggelser. Nu har det ikke været så aktuelt i dit tilfælde, kan jeg forstå, men det er der jo rigtig mange mennesker, der lider af KOL, som ryger ud og ind af hospitalerne. Hvis man nu kunne give dem en anden måde at leve deres liv på, så kunne man forhindre det. Ja, og hvis vi lige kigger på det, der skal jeg lige have fat i den og støtte lidt her bagved. Så kan vi lige se, hvad det her det går ud på. For det er jo et program, som du skal følge derhjemme. Ja. Og i stedet for, som du fortalte mig, så kan der gå dage, hvor man ikke rigtig får det gjort, og der er jo en masse ting, man skal gøre, men som man ikke rigtig får taget sig sammen til. Det får man altså gjort, hvis den her ligger på ens bord og ligesom blinker op til en hele tiden og siger, hey, der er vist noget, du har glemt i dag. Så lad os lige prøve at få den i gang. Skal vi se, om vi kan få den i gang. Der var den. Ja. Så aktiverer du den. Så går du ind under hjertet, det der dit træningsprogram ligger. Der ligger også alle mulige andre ting, opskrifter og ting og sager. Men her er det så dit træningsprogram. Og så går du for eksempel, hvor vil du gå hen nu, når du skal ind og bruge den? Jeg går hen på den, der hedder træning, opvarmning. Den bruger jeg hver dag. Ja. Og så hvis man har været der før, så skal man lige sige, at det er i orden, man gør det igen. Okay. Og den viser så, hvor lang tid den øvelse vil tage. Og det er normalt 7 minutter. Og det gør man så, og så siger man, det er OK. Og så kan man så fortælle, hvordan man har haft det. Så du går ind og træner i de her 7 minutter, og siger til din lille iPad her, ja, nu har jeg trænet de 7 minutter, og så spørger den, hvordan har du egentlig haft det? Ligesom en sygeplejerske vil gøre. Hun vil køre dig igennem 7 minutters, ikke intensiv træning, men dog moderat træning, og hårdt for dig, som faktisk har svært ved at trække vejret. Ikke? Og når du så har svaret på, hvordan du havde det, det kan du så lige gøre her. Ja. Så har du fortalt mig, at alle de her ting, som du samler sammen, det er noget, som så bliver samlet i en slags elektronisk journal i den anden ende, som en sygeplejerske i den anden ende kan gå ind og læse, og se, hvordan havde Annelise det der kan man så se fra dag til dag. Fra dag til dag. Hun kan gå ind øjeblikkeligt på dagen, midt på dagen, hvis hun vil, hvis hun følger dig særligt meget. Og det vil sige, at du giver meldinger, du gør noget fysisk, så giver du meldinger til det system, som holder øje med dig i den anden ende. Ja. Og hvis der så er særlig brug for indsats, så kommer sygeplejersken ud i dit hjem. Ja, de ringer nok lige første gang. Det gør de nok lige, så du lige har fået en bluse på og kommet af træningstøjet og sådan noget. Men så er de klar til at komme i dit hjem. Og det, der er den store fordel, der er også en lille smiley i øvrigt, det skal jeg lige huske, som er sådan en, der bevæger sig deroppe af, når den siger, okay, nu har Annelise været ved at fuldføre hele dagens projekt her, nu bevæger den sig op i den gode ende af skalaen, og den giver dig et kæmpe smil, som en slags ros og et slags tjek, du har gennemført. Faktisk, ja. Hvad er fordelen ved, at du bruger sådan et system her, i stedet for, at du gik rundt derhjemme uden et system, og selvfølgelig havde fået en masse at vide på hospitalet om, at Annelise, nu er det en god ting, at du gør sådan og sådan i din hverdag, for nu skal du ligesom leve med KOL. Ja, men det er jo, og det snakker jeg om alle de mennesker, jeg går sammen med til træning, at når man har været der en time og trænet, så skal man gå hjem, og så skal man gøre det i den uge hver dag. Men det er der bare ingen af os, der gør. Jeg ved ikke hvorfor, men der er ikke rigtig nogen af os, der kan tage os sammen til det. Så det der med at komme hjem og ligesom tage fat i det sker ikke rigtigt? Nej, men så gør man jo alligevel mange ting, som man ikke tænker over. Vasker tøj og gør rent og alle mulige ting. Og det kan man så på den der gå ind og skrive hver dag. Og så ligesom, så har jeg dog lavet noget. Og den ligger på mit sofabord, så jeg har den lige, der står op om morgenen. Jeg glemmer den ikke. Så det er også på en eller anden måde, fordi den ligger der en fysisk påmindelse om, at der er vist noget, du skal huske at gøre i dag? Det er det. Jeg har ikke ryggrad nok til selv at sige, nu skal jeg det, og nu skal jeg det. Jeg har så svært ved at få luft, og så er det nemmere at bare sætte sig ned.
Var der ting, som du i virkeligheden slet ikke ville få gjort, hvis du så ikke havde det her system? Vil du være sådan en, der siger, jeg har det for hårdt, og jeg er for træt, og det gør ondt i mine lunger, jeg sætter mig i sofaen og slapper af? Det er jeg helt sikker på. Det er jo også naturligt, hvis man virkelig skal hive efter vejret. Ja, det er meget hårdt nogle gange. Hvad tænkte du, da du fik den her i hånden? Nu er du jo ikke sådan en, der er født med en iPad i hånden, formodentlig. Nej. Så hvad tænkte du, nej, det kan jeg slet ikke overskue. Hvad skal jeg sidde og gøre med den der pind, og nu ruller det afsted og sådan noget? Eller tog du det egentlig meget køligt? Ja, for jeg tænkte, der kan jo ikke ske så meget ved det, vel? Så jeg gik i gang, og så sad jeg og øvede mig lidt derhjemme. Og det var så meget sjovt, så første gang jeg kom over til træning, så sagde min fysioterapeut, jeg skal love for, at du har lavet meget. Så kunne jeg ikke lavet spor. Jeg har bare så trykket på den for at se, hvordan den virkede. Nå, okay, så det var altså sådan en dag, hvor du bare tjekkede det igennem. Der lignede du sådan en supermand, der havde været på den store maraton eller sådan et eller andet. Ja. Det lyder rigtig spændende, at det kan lade sig gøre, at man faktisk kommer i gang med sin træning, når man er i den situation, som du er i. Jeg synes, jeg vil sige tak for denne her gennemgang af et smart system, som man også kan bruge en app til. Ja, det kan man nemlig. Du skal have tak i den her omgang. Ja, selv tak. Og så vil jeg da... så er vi her igen, og så vil vi da rigtig gerne lige have et tip, hvis du sidder derude med en